Kurset som byplanlægger, som Arkitektskolen Aarhus tilbyder, er efterhånden populært. Både nye dimittenter og erfarne arkitekter deltager i det 10 uger lange kursus, hvor man blandt andet får kendskab til byplanlægning, planloven, borgerinddragelse, men også får afkræftet fordommen om, at det ikke er kreativt at arbejde som byplanlægger-arkitekt. Jeg har altid synes, at hvad kan man sige, det er sådan et perspektiv set fra oven arkitektonisk var spændende. Og så tænker jeg, jamen byplanmæssigt, det må være noget. Og så gik jeg ind på nettet og undersøgt, og så fandt jeg faktisk det her kursus i byplanlægning. Og var inde og læse om det, og synes, det lød rigtig spændende. Og så også, at jobmulighederne var ret store. Jeg har fået en masse faglige redskaber. Vi har jo været ind over alt fra veje og VVM-undersøgelser. Og vi har allerede lavet to lokalplaner, så der har vi jo været inde over sådan det detaljerede, sådan relevansmæssige. Så nu ved vi selvfølgelig ikke fuldt ud, hvordan man laver en lokalplan, men har en rigtig god idé om det. De studerende lærer først og fremmest at indgå som byplanmedarbejder. Hvad det så vil sige, det er, at vi har et stort fokus på lokalplanen, da det typisk er den slags opgave, man vil blive sat til i en introduktionsstilling. Så vi har et stærkt hovedfokus på lokalplanen, og så bliver det så i rammesat ved hjælp af kommuneplanen, borgerinddragelse og hvad der ellers hører til. Altså man vil typisk få de kompetencer gående på at forstå helheden og forstå, hvordan plansystemet virker og forstå, hvordan man opbygger plandokumenter. Dertil kommer, at vi prøver at give dem en forståelse af, hvad det vil sige at være medarbejder i en politisk ledet organisation, og det at have en hverdag i en kommune. Jeg tror, der er mange, der har fordomme om, at det er kedeligt og ukreativt arbejde at sidde på en kommune. Min erfaring og min oplevelse er det stik modsatte, at man kan blive sat til det, man gerne vil. Så der foreligger meget stort kreativt arbejde ude i kommunerne. Så det er bare et spørgsmål om at gribe de opgaver som arkitekt, for der er masser af arkitektopgaver også i kommunerne. Jeg blev færdig her i januar, og det var fra Urban Design og Landskab. Og med især mit afgangsprojekt, den erfaring, jeg har fået der, der fandt jeg ud af, at jeg egentlig gerne ville arbejde i en kommune. Jeg vil bruge det her kursus ude i Randers Kommune, der har jeg været så heldig at få arbejde nu. Og der starter jeg jo netop med det her praktikforløb, som er de her 4 uger. Og så kører jeg ellers på efterfølgende. Så der skal jeg ud og hjælpe til at bruge al min erfaring, som jeg har fået skabt her igennem kurset. Ja.